Hvis jeg får noget juleaften fra genbrug, så tror jeg nok, at jeg holder jul et andet sted næste år. Det er jul, der er lavvande i pengetanken, og ingen tid på grund af eksamener. Så hvordan får du egentlig købt dine julegaver? Og det er svært, man kan se, man kigger, men man ser ingenting. Hvem er ikke blevet glad for et halvstakød? Derfor vil vi på Nordjyske forsøge at finde ud af, hvor gode julegaver du egentlig kan købe på ingen tid og et stramt budget. Det er ikke meget hip med de der tasker der. Tre hold skal købe tre julegaver. En til mor, en til kæresten og en til lillebror. De har 300 kroner skal ind i tre forskellige butikker, og så har de kun 30 minutter. Okay, det kan godt tage lidt tid der. Og hvis ekspedienten spørger, om det er til en julegave, og den skal pakkes ind, så skal de sige ja. Skal vi have den som gave? Ja, tak. Ja, tak. Det kommer til at gå super godt. Vi er enige om de fleste ting, så det bliver ikke noget problem. Jamen, jeg forventer, at jeg vinder. Altså, jeg forventer jo at vinde, men vigtigst er, at jeg forventer, at jeg slår Emil. Jeg har ramt lidt influenza, så det er, det er de hurtige løsninger, men stadigvæk de gode løsninger, jeg tænker at gøre brug af. 3, 2, 1, go! Jeg er også lidt nervøs for, at det her det kommer til at tage meget lang tid, fordi jeg tror, du er sådan en, der kan gå og være lidt pinippen omkring tingene. Anders og Rigitze har valgt at gå ned langs boulevarden for at finde deres julegaver. Det her det er sådan noget, som jeg er 100% sikker på, at, at min kæreste vil være vild med. Din kæreste? Til Instagram. Så lad os gå der. Rigitze, hvad siger du til køkkengrej? Hun skal også blive glad for det. Nu kigger jeg bare lige lynhurtigt. Det her det er jo noget, som alle bruger ugentligt. Jeg tænker ikke på, at jeg ville have en pizza. Rulle. Altså, måske kunne hun godt blive glad for noget salat, tatøj. Tror du, at Tess vil blive glad for det der? Et salat, krab, grab. Tror du det? Ja. Jeg giver mig. Så. Jeg tænker, vi er på vej i Bodyman. Christina har sat det lange ben forrest og forventer at kunne finde en gave til den sportsinteresserede kæreste Hej. Eller lillebror på Nytorv. Fuck, hvor er det svært, man kan se, man kigger, men man ser ingenting. Det skal det være. Trådløse headphones. Er det til noget gave? Ja. Altså, man ved, Anders og Rigitze, de har pisket rundt. Og det kommer... Christina kommer også til at piske rundt. Den influenza-ramte Emil har besluttet at tage den med ro, og går efter det første, han kan finde i Vivmoda. Jeg tænker halsteklæde. Halsteklæde, det er koldt. Halsteklæde er i sådan en farve, der passer til alt. Jeg tænker, det er en sikker vinder. 50 kroner, så er der penge til resten af gaven. Men selvom Emil har valgt gave hurtigt, så havde han ikke kalkuleret med andre julekunder i butikken. Lidt presset på tiden nu, jeg havde troet lidt mere, det bare var... Men vi skal nok nå det. Hvor synes du, vi skal hen nu? Jeg ved ikke, men hvis vi har et kvarter tilbage, så er vi rimelig presset. Anders og Rigitze har brugt halvdelen af tiden på deres første gave, og skynder sig over gaden til Street Ammo for at finde noget brugbart til lillebroren. Det er ikke meget hip med de der tasker der. Er der ikke nogen, der... Jeg tror bare ikke, at de får dem. Det billigt. 100 kroner. Den siger, den tager vi. Ej, skal vi sige det? Det er koldt udenfor. Prøv at se de her mega fede strømper. Hvad koster de? Hvis vi nu er i Nordjylland, og vi kunne få et godt tilbud på 100 kroner. Kunne man ikke det? Altså, jeg vil godt gå med dig, fordi jeg kan godt lide... jeg kan godt lide ideen. Så jeg tror, vi kan vinde på dem her. Vil du sige strømperne? Er der mange yngre, der... Kan blære sig over vennerne? Jeg bruger størrelse 46. Du går da også i tøj, der er for stort. Det skal være lidt at vokse i. Det tager vi. Salling. I håbet om at kunne finde noget til lillebroren, er Christina løbet ind i Salling. Det virkede som en god idé, at jeg har ingen idé, hvor jeg skal gå hen. jeg ved, de har legetøj herinde. Fodbold. Eller Nerf Guns. Altid hit. Faktisk. Så har jeg 81 til mor. Men det er ikke kun økonomien, der presser Christina. Især tiden er også ved at blive en udfordring. Jeg har lidt under et kvarter tilbage, og jeg skal både købe mors gave og nå tilbage. Og jeg ved ikke, hvor længe jeg kommer til at stå her. Så det bliver spændende. Selv. Til gave? Ja. Så er den der sgu. Tiden har Emil fuldstændig under kontrol. Til gengæld bliver han fuldstændig overvældet af det enorme udvalg i læsehesten. Jeg er presset. Jeg troede, det ville være nemmere. Jeg finder lige pludselig ud af, at
jeg ikke ved ret meget om at være 9 år. Det er dannelse, det her. Det er dannelse på 340 sider. Og det, er jo, det handler om at simpelthen pakke den tunge dannelse ind i letlæst hygge. Så jeg tænker simpelthen at lave sådan en lille pakkeløsning på den måde. Sådan at man lige pludselig kan tro, det er et Anders Sandblad, og så lige pludselig har man egentlig læst Stig Tøftings selvbiografi. Ja. Ja, det er det, vi gør. Yes. Tilbage på boulevarden er Anders og Rigitte ikke helt enige om, hvor gaven til mor skal købes. Jeg siger bare, hvis jeg får noget juleaften fra genbrug, så tror jeg nok, at jeg holder jul et andet sted næste år. Mor, hun bliver glad for en frisørtid. Til 100 kroner, så kan hun få klippet sin øjenbryn. Eller, det kunne også bare være et tilskud til frisørtid. Okay, vi står sten, sagt, papir. Hvis jeg vinder, så tager vi salongen. Hvis du vinder, så tager vi genbrug. Det er ordentligt. Sten, sagt, papir. Kan jeg få lov at vælge? Ja. Hvis det skal være genbrug, så skal det ikke være tøj. Okay. Åh, oh, det kæler. Det er altså et kub. Hvad er det? Kæler hvad? Marianne, tror jeg. Marianne. Gitte. Den koster 200 kroner. Hvad stod den til derovre? 60, og der er halv pris i dag, så det er 25. Det er kraftedme med et kub. Vi tager dem begge, gør vi ikke det? Jo. Så har vi 50 til overs. Den kunne vi også gemme, og så gå over på grillen. Sådan der. Det er perfekt. Det siger vi tak for. Jeg kunne godt finde på at finde noget billigt til den sidste gave, og så give lillebror de penge, der er retur. Fordi der er fandme ikke noget, børn hellere vil have end penge. 100 kroner i sådan en Anders Sandblad. Så er han glad. Det er jeg sikker på. Vi skal herind. Opgraderingen af lillebrors gave betyder, at Emil nu kun har 50 kroner tilbage. Så nu skal der tænkes kreativt i rombutikken. Det er sådan noget, når man giver en gave til sin mor, så er det jo sådan noget, de vil snakke om på lærerværelset eller på arbejdspladsen, når mor møder ind efter juleferien. Nå, hvad fik du så af din søn? Og hun kan sige uden at lyve, jeg fik en flaske rom. En flaske rom, en flaske rom. Sådan en diplomatico. Yes. Ja. Den er god. Det smager rigtig godt. Det smager godt. Med under 10 minutter tilbage er Christina tonset afsted mod søsterne Grene, i håb om at kunne finde noget billigt isenkram til mor. Ja, ja. Ja. Lige sidste dag, jeg har 60 kroner. Og jeg har 80 i alt, så jeg kan faktisk kun købe et buttet, eller så kan jeg købe to små. Kan man godt give lysestager uden at give lys? Eller give ingen lys end to dårlige lys. Hvem bliver ikke glad for juleaften? Jeg har 5 minutter tilbage. Den er igennem den der kø. Og når hele vejen tilbage op til boulevarden, jeg ved sgu ikke. Umiddelbart lidt nogle kedelige ting med valg til kvinderne, er det ikke det? Jo, mand, altså kom nu rigtig til. De åbner en kasse mere. Ja! Var det ikke her? Var det dig, der sagde det? Vi er jo ikke tidspresset, men vi skal alligevel lige nå tilbage. Og jeg gider ikke skynde mig. Kom nu, Anders! Vi kan ikke nå! Ja! 3 minutter, 2 minutter, noget i den stil! Oh my god! Voksne mennesker, de skal ikke løbe, medmindre de løber en tur. Bum, bum, bum. Det gik fint. Det gik rigtig fint. Det var, som jeg ville have, det skulle være. En stille og rolig gåtur rundt i byen. Køb 3 gaver og tilbage igen. Jeg tror, at lillebror, han kommer til at elske vores gave allermest. Det er jeg sikker på. Jeg tror, det gik godt. Jeg er ret tilfreds med de ting, jeg har fået købt. Der er ikke nogen 9-årige, der ikke vil blive glad for Stig Tøftings selvbiografi og 3 Anders Sandblad. Så på den måde er jeg sikker på, at det her det er 3 rigtig gode gaver. Om Emil får ret, får vi svar på nu, hvor de 3 dommere skal pakke gaverne op og give dem hver især karakterer fra 1 til 5. Det ser spændende ud. Ej, det er en god kæreste, jeg har. Sit halsterklæde. 2 flotte skeer, eller en ske og en gaffel. Til at lave mad med, måske. Det skal vi skal lige snakke om det. Trådløse høretelefoner. Ja, det er sgu da også fedt nok. Jeg kan godt lide musik. Og høre podcast og sådan noget. Halseklædet, det får 5. Det er en god gave. Dem her, det ligger på... Ej, det ligger nok på sådan en toer. En solid toer. Det er alligevel god kvalitet, kan jeg mærke. Jeg tror, det kan noget. Og så har vi dem her. Høretelefonerne. Det kommer selvfølgelig an på, hvor gode de er, men umiddelbart så får de også en 5'er.
Så jeg tager den her først. Og en nødpistol. Det er da fedt. Vi har en stig. Tøfting. No wedges. Eller sådan noget. Og så har vi nogle andre sander. Så det kan jeg lide. Og så er den 100 kroner. Det kan alle jo bruge. Det kan de. Altså, jeg ved ikke, hvad den her stil tøfting. Men altså, Anders Sand og penge, det er lækkert. Sokker. Kjøbjø. De er seje. Og så også en blad. Strømper, det kan man altid bruge. Og så er det nogle fede strømper, kan man sige. Nøfgun. 5. Fordi jeg elsker at lege med nøfguns og sådan noget. Og så de andre sandbladere, og den her 100 kroner, eller den her Steve Tøfting. Det giver jeg en 4 på grund af den her Steve Tøfting, som jeg overhovedet ikke aner, hvad er. Og så det her. En 3'er. Altså, sokkerne er meget fede, men jeg ved ikke rigtig, hvad det her skal bruges til igen. Det ser spændende ud. Jeg tror, jeg tager den her i den blå pose først. Med de første point fordelt, er det nu moren, der skal give de afgørende point til deltagerne. Og hvad er det? En krukke. Ja. En kæler. Ja. Det er måske ikke lige mig, men det er da godt tænkt. Altså. Og så tager jeg den her. Ja, nu er jeg tæt på ikke at vide, hvad det er, men det kan være, det er chokolade, det her. Ja, det kan godt se sådan ud. Er det lyset der? Okay. Altså, chokolade er jeg rigtig glad for. Så det er bare rigtig fint. Og hvis det der er det lyse sager, så er det også okay. Så den sidste fra romeriet. Ej. Det er en lille. Og så er det lige før, jeg skal have mine briller på. Det tror jeg skal, for nu kan jeg ikke læse, hvad der står. Det er en lille flaske rom. Okay. Jamen tak for det. Krukkerne, der vil jeg nok sige, altså for tanken. Altså, der får et point for, det var en kærlig tanke, ikke? Og 2 point for en, der har fundet ud af, altså krukker, det kan man altid bruge, ikke? Så jeg tror, jeg lander på 2 point. Og den her rom, det var også en meget sød tanke, men jeg kan ikke lide rom, desværre. Så hvis jeg skal give point, så er det jo nok 1 point. Og så lysestagerne, de går nok med den. Altså, det bliver også chokoladen, for jeg er vild med chokolade, og de her lysestager, de er faktisk også fine. 4 point. Med hele 14 point vinder Christina altså julegaveræset, mens Emil er lige i hælene, og Anders og Regitze på en absolut sidste plads. Jeg vandt. Jeg sagde det. Så dramatisk. Det er skuffende, det vil jeg sige. Jeg vidste det med salatbestikket allerede inden, da vi købte det. Jeg vidste det med det samme. Jeg glemmer nok lidt, hvordan det er at være 9 år, da jeg køber Stig Tøftings selvbiografi. Jeg vil ikke anbefale det. Altså, jeg har ikke lyst til at købe gaver selv på den måde. Men det er en god idé at planlægge sig lidt ud af det.